Hej, Walter fra Fiber her. Det er vores Gilliam-jakke. Fuldstændig fantastisk 12-måneders produkt. Jakken er lavet relaxed fit, som gør, at du har god bevægelsesfrihed i jakken. Og så yderskallen, det er en 100% Cordura-skal. Så det betyder, at den har både lidt slidstyrke, men den vejer næsten ingenting. Så sidst men ikke mindst, så har vi fået plads til vores Rain Defender. Og det betyder, at jakken faktisk også er vandafvisende. Så god fornøjelse.